Så vil vi gå videre med noget arterkinematik, hvor vi vil lave en traktion og glidemobilisering. Og traktionen vil vi lave af diskus intervertebrale og glidemobilisering af facetledene. Og vi vil have patienten rygliggende som her, og jeg vil sidde med over patientens fødder her, så jeg kan lave en traktion ved at hive i benene her. Og det er vigtigt, at vi har patienten i loose pack position, og det har vi, når den ligger her på ryggen med lidt flekteret hofte. Og hvis vi skulle have en close pack position, så vil det være extenderet. Og vi har ikke noget konkav eller konveks regel her. Og vi trækker i en caudal retning eller nedad i kolumna. Så nu vil jeg lave en traktion. Og så her, der har vi grad 1, hvor jeg lige har løsnet. Og vi arbejder videre mod grad 2, hvor jeg skal mærke efter first stop. Det vil jeg sige er her. Og så begynder vi på en grad 3, hvor vi laver traktionen. Mærke det?